Goddag, min lille ven. Vil du gerne have et spejderhavl? Hvordan har din far det? Han har det sikkert af helvede til. Du ved ikke, hvor han er henne for øjeblikket? Hvis han ikke er i spjældet, er han sikkert rejst til Australien. Ja. Vil du have et spejderhavl til? Har du set noget til Egon Olsen og Benny? Hvem er det? Kender du ikke Egon Olsen? Mener du ham, den lille skævebenede? Ja, yeah, ja, netop. Ham med den åndssvage bulehat? Ja, præcis her. Tag bare hele posen. Og Benny? Er det ham, den skøre skide i den ternede jakke og dumme grin? Ja, præcis. Egon og Benny? Ja. Nø, dem kender jeg ikke. Er du sikker på det? Har du flere spejderhavl? Nej, du fik jo hele posen. Mor!